Hej, jeg vil lige vise installationen af Visual Studio. Jeg vil klippe lidt i den, da det kan tage lidt tid, især med downloads og den slags ting. Det er ikke videre interessant. Men selve elementerne af, hvad I skal vælge, når I skal installere den, er rimelig relevant. Så hvis vi starter med at hente vores installationsfil, så har jeg her Visual Studio Setup og Unity Setup. Jeg har ikke installeret Unity Hub endnu, fordi jeg synes, det giver mest mening at installere Visual Studio først, da det kan gøre, at installationen af Unity fungerer lidt bedre og lidt hurtigere. Så jeg dobbeltklikker på installer. Der kommer nogle elementer op her, som vi lige skal vælge, og jeg kan lære lidt mere om nogle af de forskellige ting, så vil jeg bare continue, og den vil så begynde at installere. Jeg fortsætter videoen igen, når vi er igennem den her installations-loading-menu, for så kommer der nogle ting, I skal tilvælge. Her kommer så oversigten over, hvilke elementer og værktøjer vi kan installere som en del af vores brug af den. Der er forskellige elementer afhængig af, hvad man skal bruge. Om man skal lave noget Python eller lignende, hvis de koder MyPython, kan I vælge at installere det bibliotek. Det kommer vi ikke til at gøre i det her element. Vi skal til gengæld bruge Game Development with Unity. Og det er faktisk den eneste, vi skal bruge til det her system. Så hvis I koder andre .NET-platforme og elementer, så kan I også tilvælge dem. Men lige nu er det faktisk kun Game Development with Unity, der er relevant for os. Hvis I bruger Unreal Engine, skal I bruge den her over. Så trykker I Install, og så går der noget tid. Og så vil jeres Visual Studio faktisk være klar og parat. Det kan være, at I skal logge ind. Der vil jeg anbefale, at I bruger jeres skolekonto. Eller en hvilken som helst Microsoft-konto I har. Det er gratis at bruge, så god fornøjelse. Som den er installeret, starter programmet stille og roligt op. Her vil I se, at der vil være en sign-in. Du kan sign in gratis, eller du kan med en GitHub-konto, eller du kan gøre det senere. Jeg siger bare senere. Og så har vi faktisk Visual Studio åbent, klar til at bruge, og vi kan lave forskellige programmeringsprojekter med de værktøjer, vi har installeret. I vil altid have jeres installer installeret ved siden af. Hvis I ønsker eller mangler at tilføje et eller andet værktøj eller bibliotek, så kan I gå ind og sige Modify. Så skal den lige loade, og så kan den se, hvilke værktøjer I har valgt, og her kan I tilføje og tilvælge andre værktøjer. Det var det for den her video. Ses igen i næste video.